Figuren her, den viser kvælstofkredsløbet, som også kaldes nitrogenkredsløbet, og den viser ligesom kvælstofcirkulation rundt de forskellige elementer her ved hjælp af de her pile. Og i atmosfæren, der findes der jo kvælstof på gasform, og det kaldes også dinitrogen, som har betegnelsen N2. Og den her dinitrogen, den udgør ligesom 78% af den atmosfæriske luft. Dinitrogenen fra atmosfæren, den kan så fikseres. Det vil sige, at den kan omdannes fra dinitrogen til ammoniak, som har betegnelsen NH3. Og måden man ligesom gør det her på, det er enten gennem den industrielle nitrogenfiksering, eller gennem den biologiske nitrogenfiksering, som de her piler også viser. Og hvis vi starter hernede med den biologiske kvælstoffiksering, så sker fikseringen ved hjælp af nogle kvælstoffikserende bakterier, som lever i rodknolleplanter, og de her planter, det kan også være sådan nogle bælgplanter, det vil sige f.eks. ærter og bønner. Desuden så kan den her kvælstoffiksering også ske i nogle cyanobakterier, som lever i blågrønalger. For at nitrogenfikseringen den kan finde sted, så skal der være anaerobe forhold, det vil sige iltfattige forhold. Og derudover så skal der også være et enzym til stede, som hedder nitrogenase, for ligesom at den her nitrogenfiksering den kan finde sted. Ved nitrogenfikseringen, der er der ligesom dannet noget ammoniak og noget organisk kvælstof, som den her pil her den viser. Og det organiske kvælstof, det befinder sig jo på det her stadie i jorden, ligesom det skal her. Og en anden måde, jorden ligesom kan få tilført organisk kvælstof, det er f.eks. ved gylle, som jo er afføring og urin fra f.eks. husdyr, det kunne være nogle svin. Og når den her gylle så bliver spredt ud på markerne, så optager jorden ligesom den her organiske kvælstof. Derudover så hvis nu et svin spiser for eksempel nogle majs, altså en afgrøde, så er der i den her afgrøde også bundet noget organisk kvælstof, som når svinet så dør, ligesom bliver nedbrudt til jorden igen af nedbryder. Og det sker jo så i den her nedbrydningsfødekæde. Så vi har altså noget organisk kvælstof fra den biologiske kvælstoffiksering fra gylde, men også fra døde dyr. Det her organiske kvælstof, det kan så omdannes til ammonium, som har betegnelsen NH4+, og det sker så i en proces, som hedder ammonifikation. Og ammonifikationen, den forløber ved hjælp af nogle nitratbakterier og noget vand, altså noget H2O, som ligesom skal tilføres, for at det her organiske kvælstof kan blive omdannet til ammonium. Pilen her, den viser så, at en del af den her dannede ammonium, den kan planterne optage direkte. Det kunne være de her majs, som svinene spiser. Og resten af den her ammonium, den går så videre til næste proces, som kaldes nitrifikation. I nitrifikationsprocessen, så omdannes overordnet ammonium NH4+ til nitrat NO3-, og det sker i 2 trin. Generelt så foregår den her nitrifikation under aerobe forhold, det vil sige altså i jorden, hvor der er ilt til stede, modsat den biologiske kvælstoffiksering, hvor der skulle være iltfattige forhold. Ammonium bliver først omdannet til nitrit ved hjælp af nogle nitritbakterier, hvorefter den her nitrit NO2- bliver omdannet til nitrat ved hjælp af nogle nitratbakterier. Og den her nitrat NO3-, den kan så også optages af planter, f.eks. majs,
ligesom ammonium kunne. Og det er så noget af den her overskydende nitrat, som også kan udvaskes og ligesom forurene grundvandet. Og det sker ligesom, når der er for meget nitrat, så planterne ikke kan nå at optage det hele. Og derfor så vil noget af den her nitrat altså udfældes i grundvandet. Noget af nitraten, den kan så også, fordi der er ild i den, bruges til igen at danne dinitrogen. Og det sker ved en proces, der kaldes denitrifikation, hvor denitrificerende bakterier ligesom bruger den her ilt i nitrat, altså til at danne dinitrogenen, som er N2. Og den her denitrifikationsproces, den gør jo så, at nitraten i jorden, den ligesom kan komme ud i atmosfæren igen. Og på den måde, så kan man ligesom følge det her kredsløb derude. Ser vi igen herop, nu er vi ligesom kommet tilbage hertil, så kan vi nu kigge på den industrielle nitrogenfiksering. Og altså den her industrielle nitrogenfiksering, eller kvælstoffiksering, den sker på nogle fabrikker, hvor de ligesom bruger den kvælstof, der er i luften, og den tager de så sammen med hydrogen, og så danner de så ammoniak, det vil sige NH3. Og den her ammoniak, den kan så også blive til gødning, altså kvælstofgødning, som så indeholder nitrat, altså NO3- og ammonium NH4+. Og den her gødning, det er jo så den, som planter, som for eksempel majs, de kan optage. Og det den gør, den her gødning, som så indeholder kvælstofholdige forbindelser, det gør, at planter, altså primærproducenterne, de kan ligesom vokse og opbygge kvælstofholdige forbindelser, som for eksempel aminosyre, men også DNA. Ved den her industrielle nitrogenfiksering, der vil der så også være noget forurening i forbindelse med de her NOx'er. Og de her NOx'er, de betyder ligesom, at når det så regner og tordner, så vil der danne salpetersyre HNO3, som så kan forurene os. Hvis vi nu siger, det er majs hernede, som så har fået det her nitrogen tilført, f.eks. ved hjælp af den her gødning, så de her majs, de fungerer jo som foder til svin, og svinene, de optager så den her kvælstof, når de spiser majsene, og svinene, når de så for eksempel tisser, så vil det opsamle sin gylletank, og noget af den her kvælstof, den vil så også fordampe ud i atmosfæren igen. Og en anden ting majs ligesom bliver brugt til, det er jo som spise, altså i husstanden. Og når vi mennesker så spiser for eksempel majs, så vil vi jo så få den her organiske kvælstof i os. Og det kan så også komme ud af kroppen igen, når vi tisser, og herved sendes videre ud med spildevandet. Ja, det var så den her figur, som jo viste kvælstofs vej rundt i naturen.